Copenhagen Fertility Center er ikke bare en fertilitetsklinik. Vi var med til at starte den avancerede fertilitetsbehandling i Skandinavien og lave det første IVF-barn i Danmark. Vi har alle årene drevet forskning og udvikling med henblik på at gøre behandlingen lettere og mere skånsom for ufrivilligt barnløse. Derfor fremstår Copenhagen Fertility Center i dag som en af Skandinaviens mest avancerede og største inden for barnløshedsbehandlingen. Vi tilbyder således alle aspekter af avanceret barnløshedsbehandling, fra rådgivning og vejledning til inseminationsbehandling, avanceret kunstig befrugtning, mikroinsemination, assisted hatching og analyse af æggene med spindelapparatet. Alle behandlinger foregår på baggrund af nøje lægelig vurdering i samarbejde med vores imødekommende og professionelle personale. Både i sekretariatet, hos sygeplejerskerne og på laboratoriet. Selv en proces som ægudtagning er i dag udviklet til en sikker, simpel og smertefri proces i hænderne på vores erfarne læger. Vi lægger stor vægt på den personlige kontakt og et meget højt informationsniveau til alle patienter før, under og efter behandlingen. Hver morgen samles personalet til en grundig information om dagens arbejde. Ligesom vores forskningschef fremlægger de nyeste resultater for laboratoriet. Copenhagen Fertility Centers laboratorium er et af de mest avancerede i Europa, og der håndterer vi mange forskellige typer af patienter dagligt. Vi laver IUI, inseminationsbehandling, IVF, almindelig fertilitetsbehandling, ICSI, også kaldet mikroinjektion, og analyserer spindel på mange æg hver eneste dag. Vi laver langtidskulturer til embryoner og langtidsdyrkning til blastocyster og udfører assisted hatching. Vi nedfryser sæd og embryoner og vitrificerer blastocyster, som opbevares. Gennem aktiv forskning, uddannelse og et ISO-certificeringsprogram sikrer vi et højt niveau i vores behandling. Til syvende og sidst har vi nemlig et eneste mål, og det er at give den ufrivilligt barnløse patient den største sikkerhed for behandling og resultat i form af et barn. Velkommen til Copenhagen Fertility Center.